alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg er herreglad lige nu. Min familie er lige kommet hjem fra ferie i USA, hvor jeg desværre ikke har været med på grund af skole. Men de har været så søde at købe en masse lækre ting med hjem til mig, som jeg er herreglad for. Og som jeg herre gerne vil vise jer, fordi hvem elsker ikke beauty haul generelt? Det er generelt beauty haul det her. Men hvem elsker ikke lækre hauls med lækre ting fra USA? Jeg er så glad, og jeg har bare lyst til at gå i gang med den her video lige med det samme. Så lad os lige bare hoppe ind i det, fordi jeg kan ikke vente længere. De er lige kommet ind ad døren, og jeg kan ikke lade være med at filme, hvor det er sygt det her. Jeg går i gang med det samme. Hvis du ser amerikanske YouTubere, så har du måske hørt om de her børster. De er fra Wet n Wild, som er et billigt mærke i USA's drugstore. Du ved, sådan billigt. Og jeg har fucking meget med. Der har de lavet de her nye børster fra Wet n Wild, som er et rimelig, rimelig billigt mærke. De her børster har nærmest kostet en dollar stykket eller under, sagde min familie. Men det ene det her, det er en flat top brush. Det er sådan en, du både kan bruge til blush, foundation, puder. Du kan bruge den til lidt af hvert, og den er virkelig sød og sådan hvid. Og så lige sådan en lyserød tut, og det kan jeg rigtig godt lide. Så har de også købt en angled liner brush. Det er til eyeliner, men du kan selvfølgelig også bare bruge den til almindelig sort øjenskyg, eller den kan faktisk også bruges til bryn, hvis du vil have en meget præcis brynbørste. Så har de købt en small concealer brush, og den kan også bruges til øjenskygge, hvis du for eksempel vil lege med pigmenter, eller vil lave noget fix plus, som du kan smadre nogle af dine dyre børster med. Og så har de købt en large eyeshadow brush, som også, som jeg tænker, er sådan mere til sådan base, og til at lege med pigmenter, og den vil også kunne bruges til concealer brush eller andre steder i ansigtet. Så det er sådan lidt nogle all over brushes, som brushes, all over børster, som ikke har kostet mere end en dollar, så det er jo helt fantastisk dejligt. Så er der lige et par ting, der sådan går igen fra mit sidste USA haul, fra det jeg selv havde været i USA. Det er blandt andet den her mascara fra Maybelline, som hedder Last Sensational. Den har jeg selv fået prøvet, og jeg var helt vild med den, så jeg skrev den på som ønskeliste, fordi at det er selvfølgelig altid dejligt at få noget, man ved er godt. For den kan også købes i Danmark og i Matas, så ikke så forfærdeligt dyr, den er fra Maybelline. Og jeg synes bare, den er virkelig god til mine vipper. Igen en ting, der også var med i sidste haul, det er Brow Define Fill Duo fra Maybelline også. Det er den, som jeg også snakkede om, som jeg kaldte en dupe for Anastasia Brow Wish. Det er sådan en lille bitte tynd en øjenbrynspind, som jeg er super glad for. Og de også begynder at forhandle dem her hjemme i Matas. Og den er ikke forfærdelig dyr. Det er det Found Soft Brown, og den passer perfekt til min øjenbryn. Og jeg er så glad for den. Det er en af de bedste brynpinde, jeg nogensinde har prøvet. Og nu ved inden under bryn, så har jeg også fået den her. Den viste jeg også i sidste makeup haul fra USA, men det var en anden farve. Sidst købte jeg den i, jeg tror næsten den hed Soft Brown farven, jeg købte sidst. Men den var for orange tonet til mine bryn, den passer slet ikke. Den passer perfekt til en brunhåret, men så mig passer den slet ikke. Så nu har jeg fået den i farven Top, og den skulle passe meget bedre til mig. Det er stadig sådan en mere koldbrun farve, så den er jeg i hvert fald forhåbningsfuld for, fordi det er lidt sådan en dupe til Anastasia Brow Definer, tror jeg den er, som har sådan lidt sådan mere sådan spids, firkantet, trekantet sådan inde, der er sådan mere sådan definerer brynet, og den er super spændt på at prøve også. Så har jeg en helvedes masse læbeprodukter, så dem tror jeg egentlig bare, jeg hopper ind i med det samme, fordi der er pænt mange, de minder lidt om hinanden, men whatever, det er stadig pisse lækkert. Den første her, jeg har, det er fra Maybelline. Det er farven 950 Untainted Spice. Den ser sådan her ud. Sådan en rigtig pæn sølvagtig en, og den dufter faktisk virkelig godt. Den dufter sådan lidt kirsebærkageagtig. Og den skulle være en dupe fra for Max Verve, som er en rimelig sådan rød spice-agtig farve. Mac har ikke prøvet den endnu, men jeg synes, den ser her flot ud. Jeg ved faktisk ikke, hvad finish det er, så det er sådan lidt, jeg tror, det er sådan en satin finish, så jeg er lidt sådan spændt, fordi jeg er mest til matte læber. Men den ser her lækker ud, og jeg glæder mig her meget til at prøve den, fordi det ligner sådan farve, der lige mig. Det næste læbeprodukt, det er en matte lipstick fra NYX, og det er farven Euro Trash. Den har også sådan en lyserød pink-agtig farve, som er sådan lidt mærkelig. Jeg ved ikke, det er lidt et sats, fordi jeg er rigtig, rigtig dårlig til læbestifter med pink i, men jeg har bare set den på så mange, hvor den bare var så smuk. Jeg bliver ligesom nødt til at eje den, så jeg håber virkelig, at den klæder mig, for jeg synes, den er så smuk. Den næste, det ligner noget, jeg havde med i sidste video, fordi at det er i samme kollektion, det er Wet n Wilds. Jeg ved ikke, hvad de hedder, men det er nogle matte læbestifter fra Wet n Wilds, som koster sådan 2 dollar, som er sådan under 20 kroner. Det er altså farven Sandstorm. Jeg er rigtig glad for de to andre, jeg har, så derfor vil jeg gerne have en mere, ligesom når det også koster kun 2 dollar, så tænker jeg, det er nok ikke så slemt. Så den glæder jeg mig også her meget til at prøve. Jeg kan lige prøve at låget sidder her godt fast. Men det er også sådan en sådan rimelig nude-agtig sandfarve. Den hedder Sandstorm, så det er sådan lidt. Så havde jeg også Soft Matte Lip Creams fra NYX med i sidste video. Den her gang, der har jeg en lidt anden farve end de andre. Det er farven Budapest, og det er fra deres nye kollektion. Så den kan ikke fås i Danmark endnu, men det kan mange af de andre. Jeg kommer snart ud med en lipbook, eller hvad man kan kalde den. Det tror jeg, Astrid Olsen har kaldt det, så det jo ikke, jeg gider ikke kopiere andre. Men en læbestiftsamlingsvideo med Soft Matte Lip Creams fra NYX, så der kan jeg få den her at se, fordi den har sådan lidt baritoned. Jeg er lidt bange for, at den minder meget om Copenhagen, men nu må jeg se, hvordan den er, fordi jeg synes, den ser her flot ud for indpakningen af. Det sidste læbeprodukt, jeg har
fra den her video, det er fra MAC. Og jeg har fået min første læbestift fra MAC. Det er rimelig vildt, det er rimelig vildt. Lige sådan stillhed. Det er rimelig vildt. Jeg har kigget efter den her læbestift i evigheder. Jeg siger, der er evigheder. Og det er fordi, jeg ikke har kunne finde den. Det er bare, jeg har været sådan lidt i tvivl, om jeg skulle have den eller ej. Men så hver gang jeg har set den, og så har jeg været sådan, ej, den bliver jeg nødt til at have. Men så har jeg ikke købt den, og nu skulle det være. Så det er MAC's matte læbestift. Og den her Whirl. Og det er den, jeg har på lige nu. Den har sådan en flot brun, varm farve, som jeg virkelig bare elsker helt vildt meget. Og MAC's indhold, MAC's indpakning her, det er bare så smukt. Og man kan virkelig, virkelig mærke forskel på sådan en her læbestift til $17, som det koster. Og så en anden til $2. Der er virkelig noget mere kvalitet i den her. Og jeg tror, jeg kommer til at gå med den hver dag i 100 år, fordi jeg er så glad for den. Og jeg synes, den klæder mig helt vildt godt. Og det er lige mine farver, og jeg kan ikke få min arm ned. Jeg er så glad. Så har jeg også fået en anden ting fra MAC, og går vi lige ned i posen. Det er fra deres nye White Tribe kollektion. Jeg ved ikke om den, jeg tror den er limited. Og i den har jeg fået den her cream color base i farven Yellow Topaz hedder den. Og den kan jeg lige se, om jeg kan få den ud her. Jeg kan rigtig godt lide. Fuck. Jeg kan rigtig godt lide indpakningen på dem. Den er herrenuttet. Det er sådan indianer inspireret. Nu kom også den her. Den er jo herrelækker. Og det er en, ja, det kaldes egentlig sådan en cream basic, men der er sådan noget shimmer i, så den er sådan lidt highlighter-agtig. Det er sådan en cream highlighter, og jeg har set den på mange, og den er simpelthen så smuk. Og jeg glæder mig bare virkelig meget til at prøve den. Jeg elsker jo highlighter, og guld highlighter, det er lige mig. Og så tænkte jeg, cream, jeg har så mange puderforms highlighter, så nu skulle jeg prøve noget nyt. Så det blev den her fra MAC, og jeg er herrespændt på at prøve den, fordi jeg synes, den ser herlækker ud. Den ser måske helt lidt basic ud her, ikke? Men når jeg har set den i videoer og sådan noget, så har den virkelig bare skinnet igennem, og jeg har virkelig, virkelig elsket den. Og jeg var ude i Rosengårdscenteret her for ikke så lang tid siden, hvor der lige er kommet MAC. Og det var den eneste ting for sådan en kollektion, der var udsolgt, så jeg tænker, det var nok være rimelig populær, så jeg er i hvert fald her lykkelig for at få den. Jeg sveder her meget, og jeg har næsten ikke noget tøj på, men det er så varmt, så hvis jeg sidder og ligner i ansigtet, at jeg har puttet highlighter i hele ansigtet, så ved du hvorfor, fordi jeg sveder så meget, har så varmt de her lamper, ikke? Puh, ja. Vi er faktisk allerede ved at nå bunden her i mit makeup, men vi går videre. Den her ved jeg ikke, om I har hørt noget om før. Det er Maybelline's Baby Skin Primer, tror jeg det er. Det er sådan en pore eraser, så den går ind sådan ligesom og fjerner tydelige pore i ansigtet. Jeg har hørt rigtig godt om den, og den er ikke så dyr, og så tænkte jeg, whatever. Man kan altid bruge en primer. Så lige en ting til læbetingene, for ligesom at have en tilføjelse til det, så har jeg fået en lip liner fra NYX i farven Mauve. Og den er bare sådan, ja, den er sådan lidt lilla brun i det. Jeg tænker, at den passer godt til nogle af de andre og sådan noget. Så den er super lækker. Prøv at glæde mig til at prøve den for at se, hvor sådan creamy den er og sådan noget. Men den skulle også være helt vildt billig, og den er ret sikker på, at man også kan få i Danmark. Så har jeg mine to sidste ting her i makeup-delen, og det er concealer. Jeg har først og fremmest valgt den her Maybelline Instant Age Rewind Concealer, og du kender den nok, for den er rigtig populær med den her mærkelige sådan tut-tut svamp, som jeg egentlig ikke ved, hvordan jeg skal have det med. Men den har jeg bare hørt så meget godt om fra amerikanske YouTubere, og den kan man ikke fås i Danmark. Den har kunne fås i Danmark, tror jeg, men den kan ikke fås mere. Jeg har bare hørt så godt om den, så nu bliver jeg nødt til at prøve den selv. Så jeg ved egentlig ikke, hvordan den fungerer nu, og jeg er bange for, at jeg har købt den før, der for mørk eller et eller andet. Det er sådan, jeg har det med highlighter, eller ikke highlighter, med concealer, at jeg synes, det er pisse svært at købe farver i dem. Alle snakker om den, og den skulle være fantastisk, så jeg tænker, hvorfor ikke? Den sidste makeup ting, jeg har købt, det er fået. Det er også fra NYX, og det er deres HD Concealer. Jeg ved, der står også noget på fransk, men der er Photogenic også, og sådan noget fis. Den kan også fås i Danmark, ved jeg, og det er, hov, jeg glemte at sige, hvad farve det her var på den her. Det her, det er Light Pale. Og den her fra NYX, det er farven. Hvorfor står det på, hvad farve det er? Hvordan fanden har de kunne vide, hvad farve jeg vil have, når det ikke står på? Nå, det står her. Det er farven Beige, som er med gule undertoner, som passer til min hud. Den har jeg også hørt helt vildt meget godt om, så den skulle jeg selvfølgelig også give a try. Og så kan den selvfølgelig købes i Danmark, så hvis jeg vil med den, så kan jeg jo bare købe et refill i en Matas tæt på mig. Så det er jo super dejligt. Jeg elsker NYX, og jeg er lykkelig for, at det kommer til Danmark. Det er noget godt for alle, der elsker makeup, at NYX kommer til Danmark, så den glæder mig helt klart også. Fuck, jeg snakker hurtigt, men den glæder mig helt klart også til at prøve. Så var jeg selv lige i Matas i dag, jeg købte en lille gave til mig selv, og der købte jeg Gosh Lumi Drops, som er sådan nogle highlighter dråber, som du ligesom sådan kan blande i din foundation eller putte ind under din hud, lidt som ligesom sådan noget strobe cream agtig noget. Det koster kun 80 kr, og jeg har bare hørt rigtig meget godt om den, og det her, det er farven 02 Vanilla, eller 002 Vanilla. Og ja, jeg har kun lige kort prøvet den, men jeg synes virkelig, den giver et flot shine, og jeg glæder mig til at prøve mere af den. Og ja, den kan købes i Matas. Så købte min mor også noget gaveværk til mig, som jeg ikke anede noget om, at de købte, og jeg er så glad for det, så derfor tænkte jeg, okay, det er mest beauty det her, men nu vil jeg lige vise jer det alligevel. Min mor, hun, jeg ved ikke, hvor hun har købt det, men hun har i hvert fald købt Calvin Klein undertøj til mig. Og jeg er
så mega, mega, mega glad for det, fordi jeg har altid sagt til hende, hver gang vi har set det, ej, jeg vil så gerne have noget Calvin Klein undertøj. Det er så blødt, det er så flot. Og så køber hun Calvin Klein med hjem til mig, og jeg er bare så glad. Først og fremmest, der har hun købt sådan nogle her Invisible Hipsters, tror jeg de hedder. Jeg har nogle fra Sloggy, så fræk som Sloggy overhovedet kan være. Det er også nogle underbukser, trusser, du kan have indenunder tøj i stedet for en G-streng, hvis du nu kan til G-streng, men så kan man altså ikke se linjerne, fordi det er sådan noget blødt stof, så det ligesom bare bliver sådan pænt, så man ikke kan se, at du har trusser på, fordi hvem gider at se, at man har trusser på. Så den glæder mig hermed til at prøve, og de er virkelig bløde og dejlige, og yes. Så har hun også købt nogle lækre G-strings her, og det er sådan nogle lækre her. Den ene, den er sort her, med nogle virkelig, virkelig pæne lilla blonder og noget blåt af det der Invisible Skin. Og den sødeste lille detalje, jeg ved ikke, om man lige kan fornemme det, det er, at der står Calvin Klein heromme bagpå, sådan lige med knumsen. Og jeg synes, det er så nuttet. Og jeg synes, den er så flot. Jeg synes, den er Den samme har hun også købt her i hudfarvet, med hvide blonder, og igen, også det der lille Calvin. Og det, jeg synes bare, de er så søde og nuttede, og jeg bliver glad af at se dem. Og så har hun købt en Calvin Klein BH til mig også, som matcher til den hudfarve med sådan en lille blonde her. Og så er den bare det blødeste BH-stof, jeg nogensinde har mærket. Jeg har bare lyst til at ligge og putte og nus med den. Og jeg prøvede den lige, og den passer perfekt, så det er virkelig heldigt i forhold til, at hun har købt den, og den ikke kan byttes og sådan noget. Så jeg er herreglad for den, og på lige, altså perfect match over here, just saying. Jeg er så glad for det, og jeg var mega glad for, at mine forældre ville købe det her med hjem til mig. Og jeg er glad for det hjem igen, og ja. Jeg håber, at du fik noget af den her video, og at du godt kunne lide den. Og hvis du godt kunne lide den, må du selvfølgelig gerne give den et like. Og hvis du vil se flere videoer fra mig i fremtiden, så husk at subscribe. Og så må du egentlig bare have det godt, til vi ses igen. Og så er der ikke bare mere at sige end hej hej. Vi ses.